Godmorgen, LOL. Altså League of Legends. Fordi der er livestream lige nu på League Danmark på Twitch, hvor at der kommer en dansk chat til LOL-kampene. Så når nu der er LOL Worlds, så kan I jo se LOL-kampene, og så bagefter kommentere på dansk, i stedet for at gå hen til Riot Games med en masse spammer og alt sådan noget der. Så kom hen på vores danske gode gamle chat og snak dansk med os. Skriv dansk med os. Og desuden så er der også underholdning. Der er også giveaways. Der kommer Thomas fra starten af, som vil introducere til det hele, snakke lidt mere omkring os. Og han vil også få feedback fra chatten af. Så jeg synes, I burde tjekke det ud. Som jeg sagde før, giveaways, masser af underholdning. LOL, lige nu. Kom ind på Twitch-kanalen. Der kommer link ned i beskrivelsen. Så håber jeg, at vi ses derovre. Jeg kommer der nemlig. Så vi ses.